Velkommen til Interaction Design, hvor vi er i gang med at bygge vores brugeroplevelse 1. Jeg hedder Lasse. Ja, Mads. Vi har valgt at lave et lyssystem, som samtidig med at det kan spare på strømmen, så skal det også være behageligt for brugeren at gå under lyset. Så vi har valgt at bruge LED'er, som sidder oppe i den strip, vi kan se derovre. Og så bruger vi PIA-sensorer, nogle stykker derhen af til at registrere, hvor personen er under skilten. Sætte lyset ned det rigtige sted. LED'erne er monteret på en aluminiumsskinne, og oppe i toppen af billedet der kan jeg se en af sensorerne. Og systemet er lavet sådan, at de kører med et PWM-signal, så i stedet for bare at tænde på fuld blus, så blænder de langsomt op, når folk kommer gående. Og det vil vi nu vise jer et klip af, hvordan det ser ud, når brugerne går under lyset. Og til at styre det hele bruger vi et Nucleo udviklingsport fra ST Microelectronics. Det er sgu fedt lavet, det her. Så bare have resten af vejen. Det er også godt det der med, at der er nogle ledelys, altså til at lede personen ind til. Det er faktisk rigtig cool. Hej, jeg hedder Jakob. Jeg går på andet semester elektronik. Og jeg hedder Flemming. Jeg går også på andet semester elektronik. Jeg hedder Christian. Jeg går også på andet semester elektronik. Jeg hedder Mikkel. Jeg går også på andet semester elektronik. Da I så opstillingen, hvad var forventningerne så til det? Jeg synes, det lignede lidt sådan en eller anden lysprøve. Vi skulle prøve at se, hvad for et lysniveau, der var passende nede i gangen. Så skulle vi egentlig bare stå og så lige mærke lidt på, hvordan de skinner de løst. Så justerede de, hvor intens det var. Jamen, det første jeg så, det var, at lyset det var meget dæmpet, så den første umiddelbare tanke, jeg havde, det var sådan en nødbelysning. Men da jeg så gik under selve lyset, så begyndte det sådan at lyse op. Og så tænkte jeg, okay, det var sådan set smart nok, for så den sektion, jeg gik under, den lyste så op, og så stoppede med at lyse, der var ikke var. Men det var ikke så mørkt, at man ikke kunne se sådan langt frem, hvad der foregik foran en, så det ikke sådan var skummelt at gå derind, sådan ubehageligt. Man kan godt se, hvad der var sådan fremad. Ja, jeg tænkte, at det egentlig bare var generelt en lysopsætning. Bare almindelig lampe umiddelbart. Bare med LED'er. Ja, jeg håbede egentlig, at der ville komme lidt mere lys, for det var ret mørkt. Jeg kunne ikke rigtig se, hvor vi gik hen. Men dengang I så gik ind under lyset der, hvad følte I så dengang I begyndte at gå? Altså, da jeg først begyndte at gå ind under lyset, der føltes det lidt som om jeg var i centrum. Det var det sådan lidt ligesom sådan en scene fra sådan en film, hvor man sådan går ned, og så er man sådan en actionhelt nede på sådan en rumskib, og så mens man går hen ad gangen, så lyser lyset op for en. Det er en ret fed oplevelse på en eller anden måde. Sådan ret sexet, den måde lyset det følger ind på. Smooth bevægelse i det hele. Som sagt lige før, så troede jeg først, det var nødbelysning, men så da jeg gik under den, så begyndte det lyst op, så var det fanget idéen med, at det var sådan noget lys, der bevægede sig og følte efter mig. Og så var det også, det var lækkert, at lyset det fortsatte med det dimmede lys foran mig, så jeg ikke gik ind i det uvisse, det mørke, så der sådan var lyst op for mig. Så jeg kunne se, hvad jeg var vej hen imod. Lysniveauet må godt have været højere, kan man sige, ved at man eksempelvis satte 2 rækker op. Eller bare en kraftigere LED. Ja, jeg kunne også godt have brugt lidt mere lys. De 2 rækker ville have fint, ja. Kan I se implementationen blive brugt i hverdagen derhjemme i huset, eller på skoler, eller fabrikker, eller noget? Det kunne være, at det var en eller anden form for strømbesparende opsætning, hvor man sådan kunne sige, at der var kun tændt for det lys, der var nødvendigt nede i kælderen, i stedet for at vi stod bare med fuld blus på hele stedet. Sådan, hvis man stadigvæk kan finde rundt med det, og lysniveauet det er kraftigt nok,
så regner jeg med, at der måske er en smule at spare der. Jeg kunne godt se det anvendt i industrien på større fabrikker og gange og så lignende. For eksempel hvis du tager sådan noget som Siemens eller det gode gamle Nikkeland, hvor man har en gang, der er måske 100 meter lang, men hvis der ikke er nogen, der går der, så er der en grund til, at der er lys derude. Det kunne jeres løsning måske godt løse der, med at komme med en strømbesparende der. Plus, at man kan bruge det i sit showroom, når man leder sine kunder ind til sin nye BO-lab inde i BO, så får man den her wow-effekt, når man går derind. Ja. Altså lyset, de følger dem, de får kunden i centrum, når de skal ind og købe deres produkt. Og det er jo rigtig fedt, synes jeg, at man så kan gøre på den måde der. Og det er jo forholdsvis billige midler, I brugt til at lave en fed oplevelse. Så helt klart noget, man kan bruge, hvis det er det, man vil. Ja, ligesom Flemming sagde, med store arealer, store fabrikker, lange gange, ville det være rigtig godt. Derudover, der må de der lys, der var i enden for eksempel, de kunne godt være lidt lysere, så man rent faktisk kunne se, hvad der var rundt omkring, men ikke behøvede at være lige så kraftige som de andre selvfølgelig, så det stadig giver mening. Jo, ellers godt. Ja, også kælder og så videre. Det er rigtig smart. Jeg tænker også sådan noget som skoler og andre offentlige institutioner. De er jo meget glade for det her grønne koncept. Når jeg nu har set vores løsning, vil I så foretrække den frem for de gammeldags, hvor der er en sensor til hver lampe, måske lysstofrør, hvor den så tænder, når I kommer i nærheden af den, så hvad skal man sige, før der er der helt mørkt, så bliver der helt lyst lige med et, i stedet for vores, der sådan, hvad skal man sige, langsomt dæmmer op, eller... Det er i hvert fald mere behageligt for øjnene. Man kan lige få tid til at vende sig til det, i stedet for at man går ind og så... så er der spot på mig. Og så den der forholdsvis klodsede måde, hvor det er sådan et lysstofrør i gangen, som det lød til, så virker det her altså en smule bedre. Så man også lige kan få gradvist lov til lige at kende sine omgivelser, også når man går. Det er i hvert fald en mere behagelig oplevelse, uden tvivl. Det der med, at armaturerne nede i kælderen, der de kun kan sensor én retning, det vil sige, at hvis I siger, at man kommer fra den anden vej, så er det først, når man går forbi den tænder. Der er jeres jo en bedre løsning, fordi den kan se begge retninger, hvor personen kommer gående under jeres LED-række. Og det er jo en meget bedre løsning.